navn er Ole Duval, jeg er teknologispecialist hos Siemens. Og i dag vil jeg vise jer, hvor på nettet I finder de nye firmwares til vores S7-1200 og vores S7-1500 controller. Endvidere vil jeg vise jer en række værktøjer, hvor med I kan se, hvilken firmware der ligger på CPU'en. Og til sidst vil jeg vise jer, hvorledes I ved hjælp af forskellige værktøjer også kan opdatere jeres firmware. Følg med, det bliver super spændende. Ja, når jeg skal have ny firmware til vores CPU, så starter jeg på C-port. Indtaster mit søgeord. Så er den fundet her. Firmware update til S7-1500. Den trykker. Og så har jeg en oversigt her. Her kan jeg blandt andet se vores version 3.0 firmware til de sidste nye frigivet CPU'er. Men nu er det jo ikke dem, vi arbejder med, så jeg skal have fat i en version 2.9. Og den finder jeg her, og den downloader jeg. Nu er det således, at man skal være registreret bruger for at kunne downloade software. Så jeg logger lige ind. Således. Og her der kan jeg så vælge, om det skal være til mig selv eller til en kunde. Jeg vælger mig selv, og da jeg er registreret, så fylder den selv felterne ud og siger next. Og herinde der konfirmer jeg, at jeg er den, jeg er. Og siger next. Og så kommer jeg over på download-siden og siger continue to download. Og så starter min download. I det her tilfælde 1,7 GB. Således. Og så kan jeg finde min download herude i min download folder. Jeg ser, jeg har version 2.9 her. Den kan jeg højreklik og sige extract all. Således. Så har jeg min firmware liggende til min 1500 CPU'er. Når vi skal downloade vores firmware til 1200 systemet, jamen så foregår det på nøjagtig samme måde nærmest. Og en smule anderledes er det. Her ser der på det DIS 4.5, og vi vil gerne have 4.6 her. Som er den sidste nye, frigivet med version 18. Og så skal jeg ind og vælge den CPU, som jeg nu engang bruger. Og der bruger jeg altså CPU 1212FC, den der hedder DC-DC Relay. Og så klikker jeg lige på linket her. Og så kommer jeg over her. Og her kan jeg så downloade min firmware. Og så starter den samme proces, som vi havde med S7-1500. Den har vi liggende her. Så nu har vi begge firmwarene ligget klar. Et af de værktøjer, vi kan bruge til at identificere, hvilken firmware, der ligger i vores CPU'er, er Proneta, som er et netværksanalyseringsværktøj, man kan hente frit og kvitt ude på CPortso. Nu scanner den netværket og finder de forskellige CPU'er og devices, der sidder på
netværker her, og kører musen over den her CPU, jamen så vil den vise mig, at det er min PLC1 med en firmware, der hedder version 283. Og hvis jeg kører ned til min 1200 CPU, jamen så vil den sige, at jeg har en version 450 firmware på. Så en nem og hurtig måde til at finde ud af, hvilken firmware, der ligger på controlleren. Et andet tool, vi kan bruge til at finde vores firmware-version, er Symatic Automation Tool. Det kan også i sin basisversion hentes kvitterfrit på cPorter. Og der starter med her at gå ind og scanne mit netværk. Således, og der har den jo så fundet PLC1 og S7-1200-controlleren. Og hvis jeg går herop under Firmware Update, jeg vil senere vise, hvordan man laver en Firmware Update med det her værktøj, jamen så kan vi se her, at vi har vores firmware-versioner for de respektive controller. Så endnu en måde at finde ud af, hvilken firmware, der ligger på CPU'en. Vi kan også se CPU'ens firmware-stand via webinterface, men det kræver selvfølgelig, at man har aktiveret webinterface i den respektive CPU. Man får lige en advarsel her om cybersecurity. Og så går vi ned og laver en user. Og hvad skal den user så have adgang til? Jamen det kunne være maintenance. Således. Og så skal vi lige lægge et password på. Sådan. Og så downloader vi det til CPU'en. Og det samme gør vi så også med vores 1200 controller. Vi aktiverer webinterface. Laver en user. Således. Og ved 1200 CPU'en skal vi lige ned og lave et software download af certifikatet. Så kan vi åbne vores standard browser. Og her kan vi så indtaste IP-adressen på den controller, vi godt vil have fat i. Og hvis jeg logger ind her, jamen så herinde under Diagnostics vil jeg kunne se min firmware. Og det samme gør sig også gældende med vores 1200 controller. Så endnu en måde at gå ind og finde ud af, hvad firmware-standen er på controlleren. Sidst men ikke mindst, så kan jeg jo også bruge min TIA-portal til at finde firmware-standen. Jeg går ned her under Online Access, ned under det interface, jeg bruger, og siger Update Accessible Devices. Så vi kan se, at både PLC1 og PLC2 kommer frem. Og går jeg herind under Online og Diagnostics, jamen så vil jeg kunne se min firmware stand
1500 CPU'en. Og på samme måde vil jeg også kunne gøre det på min CPU her. Vi lægger lige ud med lidt praktisk information. Vi har lige frigivet Tierpatan version 18, og i den forbindelse relancerede vi 15.10 til 15.16 med mere hukommelse og mere ydelse og en firmware version 3.0. Tidligere versioner, altså 15.17 og 15.18, kan opdateres til version 3.0. Hvis vi kigger af tidligere versioner af 15.10 til 15.16, så er den, der hed 0, kan opdateres til max firmware version 1.8. Den, der hed version 1 og 2, kan opdateres til firmware version 2.9. Men der er stadig fuld spærpart kompatibilitet, således at jeg kan tage et kort fra en tidligere version og rykke over en ny, hvis det bliver nødvendigt. Hvad angår S7-1200-systemet, så er der også kommet en ny firmware der, men ingen ny hardware. Men ved at installere firmware version 4.6, frigiver vi altså ekstra hukommelse i vores 1200-controller. Dette er jo i forbindelse med version 18, at det kan lade sig gøre. Og så vil vi så gå i gang med at kigge på firmware-opdatering af vores CPU'er. Jeg har indsat et tom memory card her i min maskine. Jeg højreklikker på den og siger card reader. Og siger create firmware update memory card. Og så går jeg ud der, hvor jeg har min firmware update liggende. Peger på den. Siger yes. Således. Og så vil vi se her. At min firmware ligger på mit kort, så det er klar lige til at sætte i CPU'en. Jeg har klargjort et memory card, således at vi kan firmware opdatere vores 1200 controller. Det kan faktisk gøres uden at jeg er online på Tierportalen her, men det er mere sådan, så I kan følge med. Så jeg går lige online på den. Således. Så sætter jeg den i stop. Det vil også gå automatisk i stop, når jeg isætter SD-kortet. Således. Og vil jeg så normalt have poweret den af og poweret den op igen, men jeg kan også trykke her på Master Reset, så vil der i princippet ske det samme. Og nu går den så i gang med firmware-opdateringen. Så lyser start-stop konstant, og maintenance blinker. Så fjerner jeg memory cardet. Således. Og så restarter jeg controlleren. Genstarter den her. Således, og hvis vi går her over Online Diagnostics, vil vi se, at den nu er opdateret til version 4.6. På samme måde som vi opdaterede 1200-controlleren med SD-kort, kan vi også opdatere vores 1500-controller. Vi laver
opdateringskortet på samme måde og følger den samme procedure. Nu vil jeg vise jer, hvorledes at vi kan opdatere firmware med Online Diagnostics. Så jeg kan gå ind i Online Diagnostics her, ned under Functions, og så kan jeg gå online og lave en firmware-opdatering. Det kunne jeg også have gjort hernede fra på mit interface. Men nu vælger vi at gøre det her. Det er nøjagtigt den samme måde, vi gør det på. Jeg går ind og finder min firmware update. Den hedder 512.1.sk1. Således. Og her, der vinger af, om den skal starte op efter, vi har lavet firmware-updaten, og det siger vi bare, den skal, så vi kører en firmware-update. Den skal lige have sekund i stop. Således. Og lige nu kan vi så se, at vi har 294. Og på nøjagtig samme måde vil vi kunne opdatere firmwaren i vores S2-1200-controller. Jeg vil også vise, forledes I kan opdatere via webinterfacer. Jeg gør det på 1200, men det er nøjagtigt den samme måde, man vil gøre det på 1500-controlleren. Så jeg logger lige ind. Så går jeg herned under Module Information og ind på stationen her. Sådan, og når jeg står på PLC'en, så kan jeg gå herned under Firmware. Og så kan jeg gå ud og vælge en fil. Og så ser vi Run Update. Nu kan vi se, at version 4.6 ligger på den. Super smart. Vi kan også prøve at lave en opdatering her med Semantic Automation Tool, hvor jeg scanner mit netværk. Således, og den har fundet dem alle sammen. Så kan vi gå ind under Firmware Update. Og så kan jeg vinge den af, jeg godt vil update her. Jeg kan se, der ligger en 2.8 på den, men så kan jeg browse ud i en ny firmware herude. Og vi har den her under Downloads. Og vi har version 2.9 her. Og det er den, der hedder 512.1.sk1. Open. Således. Og den siger, at den er OK. Og så kan jeg firmware opdatere. Jeg får lige en lille advarsel.
Og den siger, at den har downloadet. Det er successfully, og så kan jeg gå herop og restart controlleren. Og så kører vi. Hurtigt og nemt. Det var en ordentlig omgang, men jeg håber, I har fået noget ud af det. Og fået nogle værktøjer, I kan bruge i jeres hverdag. Pas godt på jer selv derude. Hej hej.